Listerin. I sidder på sengen og ser romantiske film. Så lader du din hånd glide ned under dynen. Ned mod hendes. Hånd ned mod hendes hånd. Som du så jeg troede, du var fri, mor. Altså, vi lukker bowlinghallen og... Lavtalen. Jo, men det er min fødselsdag, og pigerne er også ting, jeg også synes, det er sjovt nok. Skulle du have sagt det lidt før, ikke? Sjovt. Nej, men det er bare sådan, det er sådan tit med dig, ikke? Så planlægger vi noget, og siger du til mig sidste sekund, ikke? Så er man så aflyst min tag, ikke? Altså, det går ud over mig. Ja, undskyld. Altså, vi to kan også bare gå, så bliver kedeligt. Fint. Kan vi snart skrive? Går der blive kedeligt der? Vi er nærmest færdige. Hvad er det, men hyggeligt at møde dig, Magnus. Hvorfor er du ikke med i spillet? Jeg er ikke lige den største fan af bowling. Altså, du kan jo bare gå, hvis ikke du har lyst til at være her. Jeg kommer da ikke bare uden hende. Jamen, kan du mindst ikke prøve med at spille bare for hende? For hende? Nej, hvor er jeg flink. Yes! Ej, så skal jeg bare ikke blive lovet. Shit, kom, vi går nu. Jeg tør ikke lære mere. Kom, vi går nu. Det kan slet ikke bestemme. Du skal blande dig udenom. I dag er det Fajas fødselsdag. Fuck, hvor er det bare lidt det her, jeg går. Kom, vi går. Undskyld, det der. Det er bare lidt han, ikke? Ja. Det var lige lidt kedeligt. Jeg elsker dig. Hvad fuck er det problem? Lyst. Du har ikke lyst. Jeg har aflyst min fucking ferie for mig sammen med dig, og så har du ikke lyst. Fuck, hvor er du selvisk. Ej, jeg er selvisk. Du har vendt dig så meget af mig, og jeg prøver mit bedste, men det er aldrig godt nok for dig. Magnus, jeg gider det ikke mere. Fint, så gå. Så går du. Okay, du har lige vil ikke noget uden mig. Altså. Bare gå. Jeg har ikke brug for dig. Hey, Freja. Undskyld. Kan vi ikke snakke?